Velkommen til denne her Chromosys video, hvor jeg viser, hvordan man benytter beskæringsfunktionen i vores CMS-system. Man går ned under CMS og filhåndtering. Så kommer vores filhåndtering frem, og der har vi så for eksempel et JPG-billede. Ud for JPG-billedet har vi nu et beskæringsikon. Det er det her ikon her. Det klikker jeg på en gang. Så kommer jeg ind i et vindue, hvor jeg nu kan beskære mit billede. Jeg kan bare vælge et område, jeg godt kunne tænke mig at beskære. Så trykker jeg på, at jeg gerne vil gemme en beskåret kopi. Og der kan jeg selv vælge, om den skal gemme en kopi, eller om den skal overskrive originalen. Jeg kan også sige, at den skal have en max-størrelse. Hvis nu det var et meget stort billede, så kunne jeg sige, at den max måtte være for eksempel 100 x 100 pixels. Jeg trykker nu på, at jeg gerne vil gemme en kopi her. Så kan vi se, at i vores filhåndtering, der er nu kommet et ekstra billede, der hedder det samme som det forrige billede, men som også hedder størrelsen på det nye. Hvis jeg klikker på det en gang, så kan vi se, at nu har vi et beskåret version af billedet her, hvor hvis jeg åbner originalen, så er den kæmpe stor. Så her har vi udskåret et udsnit af billedet. Så nemt er det simpelthen at beskære billeder i Chromosys CMS-systemet.